Goddag og velkommen hos Våbensmeden. I dag vil jeg fortælle jer lidt om vores Frankfurt Arsenal Case Trim and Prep Center. Det er et center, hvor vi selvfølgelig kan trimme vores hylster, trimme længden på dem, vi kan rejfe kanterne og vi kan rense fænghætlommerne her. Der er lidt forskellige værktøjer, der følger med til den her. Der kommer selvfølgelig trimmeren, som sidder hernede. Vi har nogle redskaber til at rejfe indersiden og ydersiden af hylsterne. Vi har til at rense fænghætlommerne. Der er en til den lille og en til de store her. Så kommer der nogle kraver her, der sørger for, at vi holder hylster centreret i trimmeren. Der er en lille, der er en mellem og der er en stor herhenne. Det rækker fra 17 Remington. Alle hylster med skulder kan bruges her. Den rækker fra 17 Remington og helt op til 460 Weatherby. Der er nogle kraver hernede, eller nogle collets hedder de her, i lidt forskellige størrelser også, så man også vælger ud fra, hvilket hylster man nu skal trimme. Når vi starter med maskinen herhenne, så skal vi have sat den op her. Den er super, super simpel. Der er et stik, vi bare sætter i. Den passer heldigvis til stikkene, vi har fået herhjemme, i stedet for amerikanerstikkene. Og når vi skal sætte den op her, den nemmeste måde, synes jeg, er lige at rejse den op herhen. Vi har den til at rejse på ydersiden af hylsterne. Den skruer vi sådan set bare i herhen. Og der skal man lige have den til at fange gevindet her selvfølgelig. Og den skal bare skrues helt i. Det smarte, de har lavet her, er, at når du kører dem i, så kører den modsat, når den drejer rundt af sig selv her. Så den går ikke løs, når vi rejser kanterne herhenne. Vi smider den anden i til at rejse på indersiden her. Og nu har vi nogle 65284. Min egen kan jeg lige så godt tage i dagens anledning, nu når jeg er på arbejde her. Og der findes de to her til small fænghætter og en til de store fænghætter. Til small fænghætter vil man kunne se her, at den overhovedet ikke vil fylde det hele. Der vil være plads til, at den vækker rundt her. Der vil vi gerne have renset hele fænghæt hullet herinde, og der passer den store herinde. Der vil ikke være noget, der giver sig herinde. Så den skruer vi heroppe i toppen. Så skal vi lige have den til at fange rigtigt i gevindet heroppe også. Sådan der. Når vi så skal finde ud af trimmeren herhenne, den sidder sådan set herinde under. Og nu kan vi lige prøve at løsne den en gang, fordi herinde har vi selve cutteren siddende. Der kan vi skrue den her helt af. Den er en lille smule brugt i forvejen, der er lidt messing. Og så sidder der lidt fedt herinde, for at det kører ordentligt her. Den herinde justerer vi, hvor langt ud trimmeren skal være, eller hvor langt ind den skal være. Og herinde, der skal vi finde ud af, hvilket inserts vi skal sætte i her. Nu løsner vi lige her. Der sidder en O-ring, så den sidder ordentligt til her. Den tager vi lige mere ud og sætter hernede i igen. Så sætter vi lige den her på igen her. Her skal man være lidt opmærksom. Det er lidt counterintuitivt. Den drejer den forkerte vej, når vi spænder og løsner. Men det er igen for, når den drejer rundt, at den ikke løsner sig i selve processen. Herhen, der styrer vi på selve skuldrene af hylsteret. Og ved at vi gør det, så er vi sikre på, at selve hylsterhalsen her, så tager vi lige den her pejle med, selve hylsterhalsen bliver lige lang. Der vil vi gerne have en af de her collets herhenne til at styre midt på hylsterhalsen herhenne, eller skuldrene selvfølgelig. Så får vi et ens længde på selve hylsterhalsen, i stedet for bare ens længde på selve hylster, som man gør ved de traditionelle trimmer, hvor du bare måler hylster, og så trimmer du ellers bare ned, så de alle sammen er lige lange. Det vigtige er, at vi får en lige lang halser, for at få en ensartet neck tension, ensartet slip på kuglen. Det vil betyde noget præcisionsmæssigt. Så derfor er den her metode at foretrække over den gamle, eller ikke konservativ, lidt ældre metode, hvor vi bare trimmer selve hylsteret på længden her. Først så skal vi finde ud af, hvilken en af de her kraver, der passer bedst. Jeg synes det er nemmest bare at gøre det ved at prøve. Den her, det var den lille. Nu prøver vi lige at sætte den ud over. Der kan vi se, der kommer den ikke engang igennem her. Den dur ikke. Så kan vi tage den mellem herhenne. Når vi sætter den ned over, den skal gerne sidde rimeligt til, men stadig kunne bevæge sig. Der ser det her faktisk rigtig fornuftigt ud. Vi prøver den anden herhen, bare lige for at se. Den store herhen, der vil kunne se, den er alt for stor. Der vil slet ikke være plads til, at den kan komme ned og låse ordentligt fast rundt om her. Så vi tager den midterste herhen. Nu sætter vi lige den her. Det næste, vi så skal have bestemt,
det er, hvilken en af de her collets, vi skal bruge. Der vil vi meget gerne have den ned, og det er, skal jeg lige have fisket den op herhen. Den her, der er en lille runding her, og den skal vi gerne have midt på skuldrene af hylstret herhen. Vi prøver en lille her, den kan slet ikke komme på, den dur ikke. Fisker vi lige den næst mindste op her. Der kan vi se, den går ned over her, men den kommer slet ikke ned på selve skuldrene. Den stopper lige så snart halsen ender her. Det dur heller ikke. Vi skal gerne have den ned til midt på skuldrene her i stedet for. Så nu tager vi den tredje mindste herhen og prøver. Og så vil vi kunne se, den kommer lige akkurat en lille smule ned af skuldrene, men ikke særlig meget. Vi prøver lige den, der er nummeret større herhen. Og der kan vi se, der kommer vi faktisk nogenlunde ned på midten af skuldrene på hylstret herhen. Så det er den, vi går med. Så har vi egentlig fundet de to, vi skal bruge herhen, og det skal vi ellers have sat i den her hen. Den her ryger ind i bunden, og der sætter man den ellers bare ind her. Den skal ned med den vinklede side først. Nu prøver jeg lige den her til at navigere den ind, så den sidder ordentligt. Så den her skrå flade, den skal ind imod herinde. Den her sætter vi, det er den, der skal centrere vores hylster herinde og sørge for, at den sidder fuldstændig lige her. Den her O-ring presser vi lige ned igen her, og så skal vi ellers have skruet den her på. Der skal man lige mase lidt til, og så skal vi have spændt den her lidt til her. Her der skal vi have sørge for, at den her bliver centreret, og der skal ikke være alt for meget, at den rasler rundt herinde. Så når vi spænder til herinde, vil vi gerne spænde til, sådan så den begynder at holde lidt fast om. Hvis du filmer heroverfra, så kan man se, at den begynder simpelthen at spænde fast om hylstret herhenne. Spænder jeg for meget her, så kan jeg slet ikke hive den ind og ud her. Så den skal lige spænde nok, til jeg kan få den ind og ud her, og den ikke sidder og rasler alt for meget her. Det er egentlig sådan, vi sætter den her op. Lige nu er den sat op, men vi skal finde ud af at få den til at trimme også. Der skal vi have spændt den her en lille smule ind imod. Det nemmeste, synes jeg er, og nu kan vi prøve at se, om vi kan filme ind fra siden her, og spænde ind, så vi får den her til lige akkurat at gå ind og røre trimmeren. Så hvis jeg skubber lidt til herude i hylster, så kan jeg nu skal vi lige løsne den her en lille smule mere. Den her, og så skal jeg lige have den ind, så jeg kan begynde at mærke, at her, der rører den lige akkurat herinde. Så spænder vi den her kontra ring imod igen herhenne. Hylstret herhenne. Nu tager vi lige og måler den gang. Herhen. Det måler 55-10. For at få det lidt nemt, og jeg kan huske det, så vil jeg gerne trimme den ned til 55 lige ud. Vi prøver at sætte den til og ser, hvad der sker herhenne. Nu har vi sat den op, så den sidder nogenlunde og burde trimme en lille smule herhenne. Eller så den lige i hvert fald rørt. Så vi prøver at tænde den herhenne. Det anbefales for, at vi får et ensartet trim hele vejen rundt, eller at vi ikke kommer til at sætte den en lille smule skæv i forhold til den her lille ring, den her lille collet, der sidder herinde, at man lige drejer den en halv til en hel omgang, når man er i gang med at trimme herinde. Så det gør vi. Vi tænder den her på knappen ude på siden, og så kører den ellers. Jeg skubber lidt ind imod her, og så prøver vi at dreje, og så ser vi, om der er sket noget. Det ser ikke umiddelbart ud, som om den har trimmet noget som helst endnu, og det har den vist heller ikke. Så vi prøver at løsne en lille smule igen her. Der sidder en skala herhen. Den måler i tusindedel tommer, og der er lidt dårligt til at regne om. Der synes jeg simpelthen, det er hurtigere lige at prøve sig frem. Så vi prøver at dreje den en lille smule her. Og så giver vi den lidt igen her. Og der kan vi se, den begynder at tage fat herinde. Jeg drejer den en lille smule rundt. Og så kan vi også se, at den har fået nogle lidt skarpere kanter her på hylster, og den er blevet helt blank heroppe i toppen. Så vi prøver at måle igen. Der er blevet en lille smule kortere, end hvad jeg havde ønsket her. Og der kan man egentlig gøre det igen, at vi løsner den en lille smule, kører den en lille smule ud modsat, og så trimmer vi den bare den lille bitte smule mindre næste gang her. Men det er godt nok til fremvisningen herhenne. Når vi har trimmet hylsterne, så får den nogle utrolig skarpe kanter her. Så for at den ikke river på projektilet, når vi skal sætte det, så tager vi at reje for kanterne. Det gør vi både indvendigt og udvendigt her. Så vi kører den igennem her, så den lige får fat, og herude, så vi lige får trimmet
eller rejset kanterne herhen, så det ikke er sådan nogle skarpe kanter, der river på projektilet. Når vi er i gang her, så kan vi også lige rense fingerhead-lommen herhen, så der ikke kommer til at være noget skidt hernede. Der kan godt sidde lidt sorte aflejringer osv. Og det gør vi egentlig bare for, at vi får sat vores fingerhead lige dybt hver gang og ikke får mast den til den ene eller den anden side. Så er hylstret sådan set klar til næste step, når vi skal genlade. Der er klar til at komme fingerhead i, der er klar til at komme krudt i og et projektil i. Så det er sådan, den virker. Tak fordi I så med.